Husk at minde jer om at bruge jeres mikrofoner, og husk at slukke dem igen, når I er færdige med at stille jeres spørgsmål. Samrådsspørgsmålet er stillet af Pelle Dragsted, så inden jeg giver ordet til finansministeren, så vil jeg give Pelle Dragsted muligheden for at begrunde samrådsspørgsmålene. Værsgo. Mange tak for det, og tak til ministeren for at møde op til det her vel formentlig sidste samråd på ministerens område. Man ved aldrig, jeg kan også se, at ministeren har travlt med andre spørgsmål i dag, men jeg håber alligevel, at opmærksomheden kan rettes mod det her emne. Fordi jeg synes jo faktisk, at det her samråd måske er det de vigtigste samråd, vi har haft. Fordi det jo grundlæggende handler om, hvordan hele vores økonomiske politik tilrettelægges. Og jeg vil ikke bruge for lang tid på det her korte samråd til en indledning, men for dem, der følger med, vil jeg alligevel lave en kort intro. Finansministeriet har jo nogle regnemodeller, som man bruger til at beregne, hvad forskellige økonomiske tiltag koster, og hvad de har for konsekvenser for vores samfundsøkonomi og for vores statskasse. De regnemodeller har en række antagelser om, hvordan mennesker reagerer på forskellige økonomiske ændringer, såkaldte adfærdseffekter eller dynamiske effekter. Og her kommer vi så til problemet for det her samråd. Finansministeriet regner nemlig med, at der er nogle positive effekter, for eksempel ved at sænke skatten. Det vil ifølge modellen få mennesker til at arbejde mere og dermed forbedre samfundsøkonomien. Men når de samme modeller skal vurdere effekterne af at bruge for eksempel det samme antal penge på at for eksempel sørge for færre lukkedage i vores daginstitutioner eller længere åbningstider eller kortere ventelister på vores sygehuse, så er effekten i de her modeller et rundt nul. Og det er de, selvom det jo synes åbenlyst i hvert fald, at for eksempel længere åbningstider i daginstitutionerne vil have konsekvenser for, hvor meget danske børnefamilier kan udbyde deres arbejdskraft, og dermed for udbuddet af arbejdskraft, og det samme gælder jo selvfølgelig ventelisterne på sygehusene. Det er netop den her ubalance, som de økonomiske vismænd i deres forårsrapport kritiserer, og der er jo faktisk tale om en ganske alvorlig kritik. Vismændene siger lige ud, og jeg citerer, at der er tale om ubalancerede vurderinger i modellerne i dag. Det er jo alvorligt, for det betyder jo rent faktisk, at vi lovgiver på et forkert grundlag, at vi ikke kender de reelle konsekvenser af den økonomiske politik, som vedtages, og at vi dermed risikerer, at de penge, vi forventer kommer i kassen, ikke ender med at være der alligevel. Eller som vismændene siger, vi risikerer fejlvurderinger af økonomiens fremtidige kapacitet. Og i den forlængelse opfordrer de Finansministeriet til, og jeg citerer igen, at få etableret regneregler for, hvordan ændringer i det offentlige forbrug forventes at påvirke realøkonomien, som svarer til dem, som i dag anvendes for skatter og overførsler. Og det er på den baggrund, at jeg har indkaldt det her samråd, og mine samrådsspørgsmål AV og AU handler om 1. Hvorvidt ministeren er enig i kritikken fra vismændene af, at de nuværende regnemodeller ikke giver et retvisende billede, og 2. Om ministeren deler deres opfattelse af, at det er nødvendigt, som de skriver, at få etableret nye regneregler, der indregner dynamiske effekter af velfærd og anden offentlig forbrug. Jeg ser frem til ministerens besvarelse. Tak til Pelle Dragsted. Værsgo til finansministeren. Tak for det. Jeg kan desværre ikke sige, at jeg vil være lige så kort i min indledning. Jeg vil tværtimod være ganske fyldig, også måske mere fyldig end jeg plejer, fordi det er ret komplicerede sager, det her. Inden jeg besvarer dagens to samrådsspørgsmål, der vil jeg gerne knytte nogle kommentarer til Finansudvalgets beretning over beslutningsforslag B14. Helt overordnet, der er selvfølgelig sundt, at Finansudvalget interesserer sig for pågående faglige diskussioner relateret til udvalgets område. Eller midlertid finder, at det er mindre sundt, så frem til udvalget drager konklusioner, som der på nuværende tidspunkt ikke er tilstrækkeligt fagligt belæg for. Særligt ikke, hvis udvalget i forlængelse af HA forsøger at påvirke det faglige arbejde med udvikling og opdatering af regneprincipper, der foregår i de økonomiske ministerier. Det synes jeg, at vi, og jeg mener faktisk, at vi, inklusive mig selv, skal overlade til fagfolk i ministerierne. Jeg kan godt forstå, at den korte passage fra det økonomiske råds forårsrapport, som citeres i beretningen, kan give anledning til bekymring, særligt hvis den læses løsrevet fra resten af rapporten. Sagen er blot, at mens rapporten indeholder nogle gode overvejelser om udfordringerne på området, så er den specifikke passage problematisk af flere grunde. For det første så er udfordringerne i forhold til at indregne dynamiske effekter af offentlig forbrug og investeringer anderledes end på skatteområdet. For det andet er det på det foreliggende grundlag ikke klart, at de betydelige udfordringer, der er forbundet med generelt at opgøre og indregne dynamiske effekter af offentlig forbrug og offentlige investeringer, skulle være overkommelige i praksis. For det tredje
hvilket nok er det vigtigste for mig at slå fast, så er der heller ikke belæg for at konkludere, at Finansministeriets regneprincipper skulle give ubalancerede vurderinger af ændringer i den offentlige sektors indtægter og udgifter. Jeg ser frem til muligheden for at komme her i dag og uddybe disse synspunkter. Det vil jeg gøre under besvarelsen af de to samrådsspørgsmål. Inden jeg kommer dertil, vil jeg bare henlede opmærksomheden på en anden passage fra et økonomisk råds rapport, der kan læses på side 120. Citat. Der kan således være positive produktivitetseffekter knyttet til dele af den offentlige udgiftsside. I de fleste tilfælde vil det være naturligt at forvente, at effekterne er aftagende i mængden af ressourcer, der anvendes på området. Øges udgifterne tilstrækkeligt inden for et område, kan der derfor opstå en tendens til, at produktivitetseffekterne bliver små eller ligefrem negative, når tages højde for, at ressourcerne fjernes fra andre områder. Citat slut. Med tanke på den offentlige sektors størrelse i Danmark, må dette forstås på den måde, at det økonomiske råd mener, at man ikke skal forvente væsentlige dynamiske effekter af det offentlige forbrug, konkret med henvisning til produktivitet, og at man ikke på forhånd kan afgøre, om effekterne vil være positive eller negative. På disse punkter er Finansministeriet helt på linje med det økonomiske råd. Det økonomiske råd finder der heller ingen eller meget få og små effekter af specifikke udgifter til børnepasning, som vi kigger på. Og det til trods for, at børnepasningsområdet ofte fremhæves, når det spekuleres i muligheden for betydelige positive dynamiske effekter. Jeg vil også gerne starte med at slå fast, at det for Finansministeriet selvfølgelig er en central opgave at sikre, at de skøn, der udarbejdes for, hvordan økonomisk politiske tiltag påvirker de offentlige finanser og samfundsøkonomien i øvrigt, er så retvisende som muligt. I den forbindelse er det vigtigt at indregne dynamiske effekter af politiske tiltag, når der er tilstrækkeligt empirisk og metodisk grundlag for det. Det gælder uanset om vi snakker dynamiske effekter af skatter, overførselsindkomster, offentlig forbrug eller offentlige investeringer. Og jeg er glad for, at indregningen af dynamiske effekter har vundet bred tilslutning herunder blandt medlemmerne af Finansudvalget. Med det nuværende økonomiske og empiriske metodemæssige grundlag herunder det økonomiske råds rapport, er det desværre Finansministeriets vurdering, at det ikke i den nærmeste fremtid vil være muligt at udarbejde konkrete regnemetoder til at vurdere dynamiske effekter af f.eks. det offentlige forbrug i de mellemfristede fremskrivninger. Det betyder imidlertid ikke, at Finansministeriet ikke vil medtage dynamiske effekter af vurderingen af konkrete udgiftsdrivende forslag, når der er tilstrækkeligt grundlag for det. Det hører med til at lave fyldestgørende vurderinger, og det gælder uanset om vi snakker dynamiske effekter på produktivitet, arbejdsudbud eller offentlige udgifter på andre områder. Det skal understreges, at det er i Finansministeriets og de øvrige ministres interesse, at regneprincipperne er retvisende og baseret på det foreliggende evidens. Dette skal også ses i lyset af, at Finansministeriet har ansvar for, at den foretagende budgettering er retvisende. Finansministeriet arbejder da også løbende med at udvikle og forbedre de regneprincipper, der anvendes til at vurdere økonomiske politiske tiltag og følger løbende med i den danske og internationale litteratur. Finansministeriet sætter pris på alle kvalificerede bidrag til denne litteratur og på den løbende debat med fagfæller, såsom det økonomiske råd. Når der foretages en samlet vurdering på baggrund af den danske og internationale faglitteratur, så bliver konklusionen dog en anden end det, der fremgår af den passage fra Økonomisk Råds rapport, som citeres i Finansudvalgets beretning. Finansministeriet vil naturligvis se med stor interesse på, hvis det på et tidspunkt skulle lykkes for det økonomiske råd at udarbejde empirisk funderede regneprincipper for dynamiske effekter af f.eks. offentlig forbrug, så betyder, at rådet i praksis kan indregne sådanne effekter i sine fremskrivninger og konsekvensvurderinger. Nu hvor jeg løftet sløret for nogle af de mere overordnede konklusioner, jeg vil komme med i dag, så vil jeg gerne behandle det ønske om en redegørelse, som fremsættes i Finansudvalgets beretning over beslutningsforslag B14. Herefter vil jeg dykke ned i nogle af detaljerne i forbindelse med besvarelse af samrådsspørgsmålet. Finansudvalget behøver nemlig ikke at vente til oktober måned på at få svar på, hvad jeg vil gøre for at sikre, at dynamiske effekter af offentlig forbrug indregnes i Finansministeriets regneprincipper og økonomiske modeller. Det kan udvalget få at vide allerede nu. Jeg vil først og fremmest bede embedsmændene i Finansministeriet om at fortsætte med at gøre, som de hele tiden har gjort, nemlig følge med i dansk og international faglitteratur, samt løbende opdatere regneprincipper og modeller, når det er aktuelt, og der er tilstrækkeligt empirisk og metodemæssigt grundlag for det. Det mener jeg er den rigtige vej at gøre det på.
Jeg må dog konkludere, særligt lyset af det økonomiske råds forårsrapport og finansudvalgets beretning, at der kan være behov for en grundig redegørelse for, hvorfor Finansministeriet i dag sjældent indregner dynamiske effekter af offentlig forbrug og offentlige investeringer. Jeg har derfor bedt embedsmændene i Finansministeriet om at udarbejde et notat, som indeholder en sådan redegørelse. Det notat vil blandt andet behandle de udfordringer, der knytter sig til området, og pointerne fra det økonomiske råds forårsrapport mere udførligt, end jeg har mulighed for her i dag. Lad os så bare sige, at notatet skal oversendes til Finansudvalget og offentliggøres på Finansministeriets hjemmeside senest i oktober 2017. Inden jeg tager fat på min besvarelse af samrådsspørgsmålene, vil jeg runde min indledende kommentar af med at tilslutte mig noget, som Benny Engelbrecht er citeret for i Information den 18. marts i år. Citat. I alle tilfælde mener jeg, at meget debat og modeller skygger over det, vi politikere i virkeligheden burde debattere, nemlig hvad det er for prioriteringer, vi vil i vores samfund. Citat slut. Det er mit indtryk, at andre dele af oppositionen er gået lidt i selvsving over spørgsmålet om regneprincipper. Her vil jeg godt minde om, at offentlige ydelser jo også tjener sig andre formål end for eksempel arbejdsudbud og produktivitet, for eksempel sundhed, tryghed, ro og orden. Og det er vores opgave som politikere at tage det fulde perspektiv, når vi træffer beslutninger. Så selvom der ikke er grundlag for at forvente positive nettovirkninger på arbejdsudbud og produktivitet af øget offentlig forbrug, heller ikke efter læsningen af det økonomiske råds rapport, så lægger regeringen fortsat op til en begrænset, men positiv realvækst i det offentlige forbrug. Det er selvfølgelig en fuld legitim politisk holdning, også at ønske en højere realvækst end regeringen. Nu til selve samrådsspørgsmålene. Jeg vil gerne starte med at gentage, at det for Finansministeriet er et centralt opgave at sikre, at de skøn, der er udarbejdet for, hvordan økonomisk politisk tiltag påvirker de offentlige finanser og samfundsøkonomien i øvrigt, er så retvisende som muligt. Som jeg nævnte i mine indledende bemærkninger, vil jeg derfor bede Finansministeriets embedsmænd om at fortsat foretage løbende vurderinger af ministeriets regneprincipper og opdatere disse, når der er tilstrækkeligt belæg for det. Når Finansministeriet kun i sjældne tilfælde indregner dynamiske effekter af offentlig forbrug, så skyldes det ikke et grundlæggende princip. Tværtimod er det grundlæggende princip at indregne konkrete adfærdsvirkninger, når der er tilstrækkeligt empirisk og metodemæssigt grundlag herfor. Det er med det udgangspunkt i de principper, at der indregnes adfærdsvirkninger på arbejdsudbuddet af f.eks. ændringer i skattesystemet. Således er det Finansministeriets vurdering, at der i forhold til ændringer i skattesystemet for det første foreligger empirisk grundlag, som peger på, at der må forventes at være en væsentlig effekt. For det andet vurderes det empiriske og metodemæssige grundlag at være tilstrækkeligt til at skønne med rimelig sikkerhed over størrelsesordenen af effekterne. Det vil ganske enkelt ikke være retvisende at se bort fra det. Finansministeriet er enig med det økonomiske råd og andre i, at niveauet for og sammensætningen af den offentlige service i princippet kan påvirke arbejdsudbud og produktivitet og dermed også den økonomiske vækst. Det økonomiske råds kapitel om dynamiske effekter af det offentlige forbrug er det også blevet læst med stor interesse. Læsningen har dog ikke ændret på Finansministeriets vurdering af, at der ikke er belæg for at konkludere, at Finansministeriets regneprincipper ikke skulle være retvisende eller balancerede. Den pointe vil jeg gerne uddybe og begrunde i besvarelsen af samrådsspørgsmål AV. Der er også fortsat vurderingen, at der ikke eksisterer det nødvendige empiriske og metodemæssige grundlag for at skønne over eventuelle afledte effekter af offentlig forbrug. Det hænger sammen med en række praktiske udfordringer i forhold til at opgøre de potentielle dynamiske effekter og opstille et fast sæt af regneprincipper for dynamiske effekter af offentlig forbrug. Det økonomiske råd peger i deres rapport på en række af disse konkrete og velkendte udfordringer. Finansministeriet vurderer, at alle disse udfordringer er væsentlige, men at det specielt er to af disse udfordringer, der står som centrale barrierer i forhold til at kunne udvikle konkrete regneprincipper på området. For det første, så er det en central udfordring, at forskellige typer af offentlige forbrug potentielt kan have forskellige og modsatrettede dynamiske effekter. Det gælder ikke kun på tværs af overordnede områder, men også inden for et givet område. Det stiller meget store krav til omfanget af den information, der er nødvendig for at kunne etablere generelle regneprincipper på området. Eksempelvis vil en øget bevilling til daginstitutioner kunne have forskellige effekt på forældrenes arbejdsudbud, alt efter om bevillingen bruges til at gennemføre lavere egenbetaling, højere personalenormering, udvidede åbningstider eller bedre madordning. Det økonomiske råd har lavet en analyse af de mulige konsekvenser på forældrenes arbejdsudbud af dels ældre forældrebetaling i daginstitutionerne, dels ændrede normeringer. Børnepasning er jo netop et af de områder, hvor det mest oplagt må kunne forventes adfærdsvirkninger af offentlige serviceudgifter.
Det økonomiske råds analyse peger lidt i forskellige retninger af to konkrete mulige udtømninger af offentlig forbrug på området, udmøntninger af offentlig forbrug på området. Men man kan dog sige, at begge er tæt på nul. For ændret forældrebetaling finder det økonomiske råd ingen effekt. For personalemodering finder det økonomiske råd meget lille effekt. Det økonomiske råds beregning på side 56 svarer til en selvfinansieringsgrad på under 2%. Det illustrerer samtidig, at hvis det skal etableres generelle regneprincipper for det offentlige forbrug, vil det praktisk kræve konkret viden om, hvordan de enkelte udmøntningsmuligheder påvirker arbejdsudbuddet på et meget detaljeret niveau. Det er viden, som på nuværende tidspunkt ikke eksisterer. Et af problemerne i forhold til retvisen af måleeffekterne af offentlig forbrug er, at det er de færreste offentlige serviceydelser, der reelt kun leveres af det offentlige. Alternativet til offentlig børnepasning, offentlig ældrepleje og offentlig sundhedsvæsen kan jo være private tilbud, og ikke nødvendigvis, at ydelserne slet ikke bliver leveret. Medmindre man kan pege på konkrete markedsfejl, vil frit marked, hvor ydelserne leveres af private aktører, og finansieres af brugerne selv, som udgangspunkt lede til en bedre fordeling af samfundets ressourcer herunder arbejdskraft, end når det offentlige står for at levere ydelsen. Det betyder ikke, at der kan være gode grunde til, at det offentlige leverer visse velfærdsydelser, men det vanskeliggør en vurdering af effekterne. En anden central udfordring er, at det kun kan skyldes over eventuelle virkninger af ændringer i det offentlige forbrug, hvis man ved, hvordan pengene helt konkret vil blive brugt, igen på et meget detaljeret niveau. I Danmark har vi indrettet os sådan, at en stor del af det offentlige forbrug ligger ude i regionerne og kommunerne. Det er derfor op til de lokale regions- og byråd at prioritere den konkrete udmøntning af de offentlige udgifter. Det synes jeg faktisk er en rigtig god ting. Men det betyder også, at det i praksis er meget sjældent, at vi på forhånd ved præcis, hvordan yderligere offentlige midler vil blive brugt, og derfor hvilken virkning de eventuelt vil kunne have på arbejdsudbud og produktivitet. Selv hvis der var tilstrækkelig viden om de dynamiske effekter af offentlig forbrug på meget detaljeret niveau, så er manglende forhåndsviden om udmøntningen af det offentlige forbrug en betydelig barriere for at kunne foretage konkrete skøn over virkningerne. På baggrund af mere eller mindre løse overvejelser omkring de forskellige udfordringer, opsummerer det økonomiske råd udfordringerne som betydelige, men overkommelige. Det økonomiske råd peger imidlertid ikke på konkrete løsninger, der umiddelbart kan anvendes til at opstille egentlige operationelle regneprincipper på området. For Finansministeriet er det ikke oplagt, at udfordringerne skulle være overkommelige. Og det økonomiske råds kapitel ændrer ikke grundlæggende på det. Til lige har jeg noteret mig, at det heller ikke har været nogen af eksperterne, der deltog i Finansudvalgets høring den 24. maj, der kunne pege på konkrete løsninger. Behovet for mere viden og udfordringerne blev i forhold til etablering af konkrete regneprincipper blev derimod fremhævet flere gange. I rapporten der skriver det økonomiske råd endvidere, at udfordringerne i forhold til at indregne dynamiske effekter af offentlig forbrug og investeringer ikke er fundamentalt anderledes end på skatteområdet. Efter Finansministeriets opfattelse kan denne påstand højst være konkret korrekt på det allermest abstrakte og teoretiske plan. Når der skal udarbejdes konkrete operationelle regneprincipper, må man imidlertid arbejde på et mere praktisk og jordnært plan. På dette plan er det helt afgørende forskel på at opgøre afledte effekter af skatteændringer og offentlig forbrug, som blandt andet knytter sig til de udfordringer, jeg tidligere har været inde på. Således er der for det første væsentligt bedre empirisk grundlag for at vurdere dynamiske effekter af forskellige ændringer i skattesystemet. Det hænger blandt andet sammen med, at skatter påvirker arbejdsudbuddet gennem mere veldefinerede kanaler, marginal løn og indkomstniveau. For det andet så kender vi fra centralt hold den præcise udmøntning på forhånd, når der foretages ændringer i skattesystemet. Til spørgsmål AV, om jeg er enig i vismændene i, at de nuværende regnemodeller giver anledning til ubalancerede vurderinger, fordi de ikke indregner dynamiske effekter af offentlig forbrug. Det kan gøres meget kort. Nej, det er jeg ikke enig i. Jeg tillader mig alligevel at uddybe. For at have belæg for at konkludere, at de nuværende regnemodeller ikke skulle være retvisende eller balancerede, er man efter Finansministeriets opfattelse nødt til at besvare i hvert fald to empiriske spørgsmål i forhold til virkningerne af det offentlige forbrug i meget bred forstand. Er der overhovedet tale om dynamiske effekter af en væsentlig størrelse, og væsentligt nok, er effekterne positive eller negative? Det økonomiske råd besvarer ingen af disse empiriske spørgsmål i deres forårsrapport.
Finansministeriet finder derfor, at der i det økonomiske råds forårsrapport ikke er belæg for, at Finansministeriets regneprincipper ikke skulle være balanceret. Det er således efter Finansministeriets opfattelse tale om, at det økonomiske råd fremfører en teoretisk mulighed eller en holdning, der må stå for egen regning, frem for empirisk veludbygget faglig vurdering. Jeg vil gerne uddybe baggrunden for, at Finansministeriet finder, at der på nuværende tidspunkt ikke kan drages konklusioner om hverken foretegnet eller størrelsen af dynamiske effekter af offentlig forbrug, og at Finansministeriet derfor stiller sig uforstående over for, at man til foreliggende grundlag skulle kunne konkludere, at de anvendte regnemetoder ikke er balancerede. Jeg vil i forbindelse, eller den forbindelse fokusere på dynamiske effekter på arbejdsudbud som et eksempel, da det er et typisk fokus på debatten. For ændringer i skattesystemet er der det forhold, som typisk trækker hver retning for så vidt angår de dynamiske effekter på arbejdsudbuddet. Ved skattesænkninger er det for det første forhold, der taler for, at folk vil kunne arbejde mindre, fordi de vil kunne opretholde den samme indkomst med en mindre arbejdsindsats. For det andet er det det forhold, der taler for, at folk vil arbejde mere, fordi fortjenesten ved en times ekstra arbejde bliver større. Der er altså ikke afgjort på forhånd, om den samlede effekt af arbejdsudbuddet er positivt eller negativt. Det er et empirisk spørgsmål. Empiriske studier peger dog på, at de positive effekter af arbejdsudbuddet på en skatteændring typisk vil dominere de negative. Det bedre empiriske grundlag på skatteområdet hænger sammen med, at skatternes påvirkning af den enkelte, det vil sige på disponibel indkomst og marginalskat, direkte kan observeres. Det gør det lettere at måle sammenhængen på arbejdsudbuddet. Det tilstrækkelige empiriske grundlag er baggrunden for, at Finansministeriet indregner afledte effekter og virkninger af skatteændringer på arbejdsudbuddet. Tilsvarende er der med hensyn til offentlig forbrug forhold, der kan trække i retning af højere og lavere arbejdsudbud. Når det offentlige stiller en række ydelser gratis til rådighed gennem offentlig forbrug, så forøger det alt andet lige borgernes forbrugsmuligheder. Det vil betyde, at borgerne kan opretholde den samme samlede forbrug for en mindre arbejdsindkomst. Det vil trække i retning af, at folk vil arbejde mindre. Så er der en indkomsteffekt, der vil afhænge af typen af det offentlige forbrug, som hvilken værdi den enkelte tillægger yderligere offentlig service på et givet område. Det er derfor ikke umiddelbart muligt at opstille generelle sammenhænge mellem udgifterne på et givet område og indkomsteffekten på den enkeltes arbejdsudbud. Udover potentielle indkomsteffekter vil nogle af typerne af offentlig forbrug kunne påvirke værdien af fritid i forhold til gevinsten af at arbejde mere. Hvis det offentlige for eksempel mindsker omkostningerne ved at arbejde, vil det trække i retning af, at folk vil arbejde mere. Det kunne for eksempel være, når det offentlige leverer børnepasning af god kvalitet, sådan at forældrene trygt kan gå på arbejde med vished om, at pædagogerne og pædagogmedhjælperne i børnehaven tager sig godt af deres børn. Omvendt kan andre typer af offentlig forbrug øge værdien af fritid. Det kunne for eksempel være offentlige parker, svømmehaller eller kulturtilbud. Ligesom for skatteændringer er det et empirisk spørgsmål, hvorvidt ændringerne i det offentlige forbrug har positive eller negative effekter på arbejdsudbuddet, og hvor store disse eventuelt måtte være. Når det drejer sig om mindre ændringer i det offentlige forbrug, med det udgangspunkt, vi har i Danmark, er der imidlertid ikke et tilstrækkeligt empirisk belæg for at kunne drage konklusioner om foretegnet og størrelsen af eventuelle effekter. Det er i den forbindelse en vigtig pointe, at yderligere offentlig forbrug på et område ikke kan forventes at have samme gennemsnitlige effekt på de samlede udgifter til et givet område. For eksempel er det ikke forventeligt, at yderligere udgifter til f.eks. daginstitutioner vil have den samme virkning som de penge, vi allerede har brugt på området, uanset hvad disse virkninger måtte være. Når man snakker om effekterne af offentlig forbrug, skal man derudover også huske, at øget offentlig forbrug slår på et givet område ikke nødvendigvis slår igennem en til en på det samlede forbrug. Tag for eksempel sundhedsydelser. Hvis vi styrker de offentlige finansierede sundhedsydelser, som står til rådighed for borgerne, vil nogle, i hvert fald i et vis omfang, finde mindre behov for at supplere ved at købe private sundhedsydelser og forsikringer, som dermed fortrænges. Det er således ikke nok at vide, hvilken effekt øget forbrug har af sundhedsydelser. Man skal også vide, i hvilket omfang offentligt finansierede sundhedsydelser slår igennem på det samlede forbrug af sundhedsydelser. Det tilsvarende kan gøre sig gældende for børnepasning, for ældrepleje og for andre udgiftsområder. Endelig hænger det utilstrækkelige empiriske belæg også sammen med nogle af de udfordringer, vi er inde på, om besvarelse af samrådsspørgsmål AU. Her til sidst vil jeg gerne runde af med at sige, at man selvfølgelig kan gøre sig en masse forestillinger eller forhåbninger om, hvorledes det enkelte konkrete tiltag vil have indflydelse på f.eks. arbejdsudbud, produktivitet eller andre forhold.
Finansministeriet er dog nødt til at forholde sig til, hvad der er tilstrækkeligt belæg for at indregne, når regnemetoderne fastlægges. Og der er efter Finansministeriets opfattelse ikke belæg for at konkludere, at Finansministeriets beregninger skulle være systematisk skæve i den ene eller anden retning. Eller at der skulle være udeladt væsentlige effekter, som der er tilstrækkeligt empirisk og metodemæssigt grundlag for at indregne. Den analyse er der ikke noget i det økonomiske råds rapport, der vurderer på. Tværtimod bekræfter den om noget vurderingen. Tak til finansministeren. Vi har 18 minutter tilbage, og derfor så vil jeg afvige vores normale praksis om, at enhver spørger får et opfølgende spørgsmål. Så vi kan sikre os, at alle de tre spørger, der har skrevet sig på indtil nu, får mulighed for at stille et spørgsmål. Og den første spørger er Pelle Dragsted. Værsgo. Tak. Jeg håber måske, at ministeren har lidt bagkant med den tanke på den lange besvarelse. Fordi vi er jo inde over mange spørgsmål her, og jeg bliver nødt til at gå igennem nogle af dem. Lad os lige starte med spørgsmålet om resultatet af vismændenes egen lille undersøgelse. Det er jo rigtigt, at den viste en relativt begrænset effekt, men den kiggede jo alene på deltagelseseffekten og ikke på timeeffekten, altså hvor om det, at der for eksempel var længere åbningstider, færre lukkedage vil øge timeeffekten for, og sådan set også bedre kvalitet, det vil sige, hvor mange timer mennesker udbyder. Man kunne lave den sammenligning, at hvis du kigger på deltagelseseffekten alene af at sænke topskatten, så vil den have en lige så lav selvfinansieringsgrad, som når vi alene ser på deltagelseseffekten her. Så det er bare for at sige, at det studie kan man ikke bruge til at konkludere, at der ikke er nogen samlet arbejdsudbudseffekt ved daginstitutioner. Så langt så godt, og det skriver vismændene også selv i deres rapport, selvom det kunne være gavnligt for ministeriet, hvis man bare kunne feje det til side. Så er der problemet med det her med, at tingene besluttes decentralt, og at det trækker i forskellige retninger. Det er jo også noget, som vismændene er inde på. For det første vil jeg sætte spørgsmålstegn ved det, finansministeren siger, at pengene altid fordeles ude lokalt, når der kommer nye penge til offentligt forbrug. Det mener jeg faktisk ikke er korrekt. Det er meget sjældent efterhånden, at vi herinde i Folketinget ikke sætter markat på de penge, der sendes ud i kommunerne i forbindelse med kommuneaftaler, regionsaftaler, men ikke mindst i forbindelse med finansloven. Vi har afsat en ældre milliard. Da Enhedslisten udgjorde parlamentarisk grundlag, afsatte vi 500 millioner kroner til flere pædagoger, og det er der en lang række eksempler på. Så i de tilfælde kunne jeg godt tænke mig at høre finansministerens vurdering af, om man ikke der ville kunne, hvis man fik tilvejebragt de her elasticiteter, kunne gå ind og indregne en selvfinansieringsgrad, præcis som man gør ved skattelettelser. Desuden så foreslår vismændene, og det vil jeg egentlig også gerne høre ministerens kommentar på, jo at man kunne gøre det, at man simpelthen bare tog udgangspunkt i den historiske fordeling over det offentlige forbrug. Sådan som man sagde, at når Venstre for eksempel gerne vil skære i væksten i det offentlige forbrug, så man kun har en forbrugsvækst på 0,3 over for en reference, udvikling med et højere forbrug, jamen så antager man, at det lavere forbrug vil dække alle områderne med det udgangspunkt, de har haft tid til, og altså laver et skøn på den baggrund af de dynamiske effekter. Det foreslår vismænd jo konkret, at det er sådan, man skal gribe det an, indtil den dag, man får etableret de specifikke empiriske effektmålinger på det enkelte område. Så siger ministeren også, at det her med, at det kan være meget forskellige ting inden for de forskellige områder, det er jo rigtigt nok. Men vi ser jo også på skatteområdet, som ministeren selv er inde på, at der er ting, der trækker i forskellige retninger. Ser vi på marginalskatten, ved vi, at der er en virkning for mænd og en for kvinder. Og det, man så gør i ministeriet for at kunne lave en elasticitet, det er, at man laver et middelretsskøn, hvor man antager, altså, at der er de her forskellige virkninger, og så antager man, hvad det middelrette skøn bliver. Kunne man ikke, minister, gøre det samme på det her område? Så er der spørgsmålet om manglen på empiri. Det er muligvis korrekt, men det ændrer jo så ikke ved det faktum, at vurderingerne er forkerte. Og altså, jeg vil gerne understrege, at det er det, vismændene skriver, og det er ikke bare et sted. Det er sådan set budskabet i hele kapitlet, at hvis man systematisk udlader, som det siger, udgiftssidens dynamiske effekter, vil det kunne føre til en fejlvurdering af økonomiens fremtidige kapacitet og få betydning for eksempelvis vurdering af det langsigtede vækstpotentiale og den finanspolitiske holdbarhed. Så det er alvorlige ting, vi snakker om. Man kan sige det på den her måde. Tyngdeloven, uanset om Newton havde begrundet den og forklaret den, var den der jo alligevel. Og det var også tilfældet her.
Hvis der reelt er en arbejdsudbudsvirkning, hvis vi for eksempel får et lavere offentligt forbrug eller skærer på vores børnehaver, så kan det godt være, at vi ikke har empiri for at bevise det. Men den, der ikke er ved, at pengene kommer til at mangle i kassen, når de er blevet brugt for eksempel på skattesænkninger, man kun indregner den dynamiske effekt på udgiftssiden, men ikke på indtægtssiden. Så derfor burde det jo, og det er jo sådan set også det, vismændene foreslår, være et fuldstændig afgørende punkt for Finansministeriet at få igangsat de her effektstudier. Der må bare spørge, hvorfor har man ikke gjort det fra Finansministeriets side? Hvis man virkelig ønsker et retvisende billede, det har jo været diskuteret i overvis, før vismændene lavede deres rapport. Hvorfor har man ikke taget initiativ til effektstudier på de enkelte områder? Eller på at trække på de effektstudier, som allerede eksisterer, af evidens på for eksempel socialområdet? Så er der sammenligningen med skat. Jeg undrer mig lidt over det, finansministeren siger. Fordi det er jo rigtigt, at også på skat er der både en hængekøjeffekt og en effekt, der gør, at folk arbejder mere. Men det er mærkeligt, at de skulle være helt forskellige. Altså, jeg håber, finansministeren kan forklare mig det, fordi jeg forstår ikke helt, at man kan antage i Finansministeriet, at når du sænker registreringsafgiften, altså gør det billigere for folk at købe en bil. Ikke indkomstskatten, registreringsafgiften, er afgift på en forbrugsvare, så øger det arbejdsudbuddet. Fuldstændig sikkert med en markant selvfinansieringsgrad. Jeg kan ikke huske niveauet, men jeg tror, det er over omkring 25%. Bare på udbuddet. Men når vi sænker prisen på daginstitutioner, så vil det pludselig have den modsatte effekt, at folk vil arbejde mindre. Eller hvorfor kan man ikke antage præcis det samme der? Jeg vil også gerne henlede opmærksom på, at vismændene faktisk siger, at når vi ser på spørgsmålet om registreringsafgiften, så er der et akkurat lige så dårligt empirisk belæg for de antagelser, Finansministeriet gør sig, som der vil være på at antage det samme i forbindelse med prisen på for eksempel daginstitutioner. Så jeg synes, det er alvorligt, at finansministeren afviser den her kritik. Det handler om grundlaget for vores økonomiske politik, og jeg synes, det er alvorligt, at finansministeren øjensynlig ikke vil følge op og tage konkrete initiativer, der kan skabe mere retvisende regnemodeller. Men jeg ser frem til at få svar på mine spørgsmål. Finansministeren? Bare lige for at starte bagfra. Der er et eller andet, der er misforstået. Der er indregnet til dag effekter af ændret forældrebetaling. Det er indregnet til i dag. Så alt det der med at hisse op over, hvorfor vi ikke indregner det, altså det gør vi. Hvis der er en ændring i forældrebetaling, så indregnes det præcis samme måde som ændring i skat. Så jeg forstår ikke det der udfald, der kom her til sidst. Mod noget, som du beskylder os for ikke at gøre, men som vi allerede gør. Når det så er sagt, så det, jeg sagde i min besvarelse, det var, at hvis man sætter penge af på børneområdet, så skal man vide, hvor det går hen. Går det til ændret forældrebetaling? Går det til højere normering? Går det til øget åbningstider? Der er jo forskel på, hvor det går hen. Og når man sætter en ældre milliard af, ja, så er den givet ud til kommunerne til ældreområdet. Men igen er der jo forskel på, hvor det konkret er. Er det til mere genoptræning? Er det til bedre plejehjem? Er det til normeringen? Er det til at erstatte den ene levering af madtype til den anden levering af madtype? Det kan man jo ikke sige, når man afleverer en ældre milliard. Vi har lige lavet en aftale med Kommuners Landsforening om at tilføre 800 millioner ekstra til deres serviceramme i forhold til det, der var fortsat. Og vi har tilkendegivet, at vi går ud fra, at de prioriterer det på de områder, hvor der er vækst i udgifterne herunder ældreområdet. Men jeg ved jo ikke, hvor kommunerne bruger pengene hen næste år. Jeg kan ikke sige, om det betyder, at de udskifter plejesektorens biler med elbiler for at have en mindre CO2-aftryk, når de kører rundt. Om de gør det til at komme hurtigere ud, så de har større beredskab, hvis der sker faldulykker eller andet hjem, eller hvad de vælger at gøre. Det ved jeg ikke. Jeg ved, at vi har givet 800 millioner kroner ud på et område, og derfor, når der er så mange forskellige varianter, og når der er så ringe empirisk viden på området, så er det bare ikke sagligt at sige, at det skulle kunne lave en bestemt vurdering af. Der er jo ingen substantiel modstand i at indregne dynamiske effekter, positive eller negative, hvis der er empirien bagved. Og nu kan det godt være, at jeg bliver rettet om lidt, men så tager jeg gerne imod rettelsen fra folk i Finansministeriet. Men som jeg husker det, så er der ingen af de skattemæssige undersøgelser af empirien, som Finansministeriet selv har stået for. Er der det?
Nej, det er der ikke. Det betyder, at man har altså ikke selv været ude og har ikke selv kapaciteten til at lave en vurdering af noget af det mest simple at lave vurderinger af, nemlig skatteændringer. Det betyder altså samtidig, at vi i Finansministeriet heller ikke har en økonomisk regnekraft og kapacitet til at skulle gå ind og lave så meget kompliceret, så meget mere kompliceret for eksempel af, hvad er virkningen af at prioritere offentlige udgifter. Bare at sige bredt på ældreområdet. Hvad er virkningerne af det? Det vil kræve en helt anden tilgang til empirisk viden, end det, som vi er i besiddelse af i Finansministeriet. Det er sådan, at når vi kigger på det, så kommer vores forskellige vurderinger fra mange forskellige effekter, der er. Jeg går ud fra, at når vi lægger op til regeringens side at bruge ekstra 0,3% i offentlig forbrugsvækst, at så bliver det ikke lagt fladt ud. Det kan godt være, at det beregningsteknisk lægges fladt ud de år, hvor vi ikke politisk har taget stilling til det. Men jeg kan love dig for, at det bliver ikke lagt fladt ud, når vi kommer med det konkrete forslag for finansloven for 2018. Så er det klart målrettet prioriteret, hvor det er. Og det er jo så der, man skal have en vurdering af, hvad vil det så betyde? Og det kræver altså noget mere detaljeret viden, end det vi har til stede. Hvis den detaljerede viden måtte komme, og man kan sandsynliggøre, at der er vished for, hvad fortegn og størrelsen vil være, så er der mulighed for at tage det med ind. Derfor så er der nogle områder, og husk efter udkommelsen, så ud over det med forældrebetalingen på børnepasning, så er der også indregnet et varigt mere løft i uddannelsesniveau, som et af de områder, der kan give en dynamisk effekt, som har en positiv bud på produktivitet og arbejdsudbud. Tak. Lisbeth Bech Poulsen. Tak. Jeg synes, det er ret utroligt at høre finansministeren bare sådan helt sige, jeg kommer ikke til at gøre noget som helst anderledes, mit ministerium kommer ikke til at gøre noget som helst anderledes. Fordi det, vi har efterspurgt, og det, som vismændene har efterspurgt, det, der står i den vedtagelsestekst, det er, at man bør forsøge at tilvejebringe noget mere viden, så man kan få det her ind i modellerne. Og det vil faktisk være, nu citerer jeg finansministeren, som sagde, det kommer til at kræve en helt anden tilgang. Ja, det kommer til at kræve en helt anden... Jo, det, finansministeren sagde lige i forhold til, at man ikke lavede sin egne modeller, at det krævede en helt anden tilgang. Ja, det kommer til at kræve en helt anden tilgang fra finansministerens side at sige, nu vil vi faktisk gerne have den her viden ind i modellerne. Det er det, vismændene siger. De siger, det er problematisk at antage effekten af ændringer i disse er 0, hvilket ellers typisk lægges til grund, og man bør i højere grad end i dag se skatte- og udgiftssiden i sammenhæng. Og selvom der er mange udfordringer, bør man tilstræbe at indregne dynamiske effekter på alle områder. Målsætningen bør være at etablere regneregler på de forventede dynamiske effekter af offentlige udgifter osv. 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 De siger det igen og igen og igen. Og jeg synes simpelthen ikke, det er rimeligt, at finansministeren nærmest slår tvivl om hovedbudskabet, der hamres i igen og igen og igen i det afsnit. At vismændene siger, det er problematisk, at man ikke kigger på både indtægts- og udgiftssiden. Det er problematisk, at man gør noget ekstra for at tilvejebringe mere viden. Og det er præcis den kernesætning, der er hovedbudskabet i det i den tekst, som et flertal af Folketinget støttede op om. Nemlig at få ministeren til at sætte ministeriet i gang med aktivt at tilvejebringe den her viden og få den ind i modellerne. Så siger finansministeren også, i svarene vi har fået, meget lange svar, jeg synes, altså kommer virkelig rundt om den varme grød i forhold til endelig at sige, at der kan være nogen som helst dynamiske effekter af for eksempel afskaffe lukkedage eller andet. Men finansministeren afviser at gøre noget nyt. Jeg synes, det er ufatteligt, at finansministeren, og det er min afsluttende kommentar, siger, at vi i Finansudvalget ikke må blande os i det her. Når finansministeriet, jo, det startede finansministeren ud med at sige, at det burde Folketinget ikke blande sig i. Det her, det er grundlaget for så meget politik, om ikke alt politik, vi laver, selvfølgelig skal vi blande os i det. Selvfølgelig skal vi blande os i det, når de økonomiske vismænd, når vismændene, det økonomiske råd, siger, at det her er et kæmpe problem. Når alle økonomer siger, endelig har fået øjnene op og siger, at det her er et problem, selvfølgelig skal vi blande os i det. Det er vores pligt. Så mit
eneste spørgsmål, for det er jo klokkeklart, at ministeren udviser foragt for et flertal af Folketinget, der har et klokkeklart ønske, siger, at finansministeren er ligeglad med, hvad de økonomiske vismænd siger. Så er mit spørgsmål bare det korte og klare, og jeg kan sige, at der kommer til at blive indkaldt til et nyt samråd, når ministeren nu bruger så meget taletid i så kort et samråd. Så er mit spørgsmål, vil ministeren så droppe og finansiere noget som helst med dynamiske effekter inden for for eksempel skatteaftaler, reformer, politiske aftaler, indtil der er fuldstændig viden omkring alting? Fordi det er det, vi får at vide, at man kan ikke begynde at kigge på dynamiske effekter af velfærdsinvesteringer, fordi der er en usikkerhed. Der er ved Gud også usikkerhed omkring for eksempel topskat, som bare beror på en eller anden undersøgelse fra 90'erne, og det regner man med alligevel. Så derfor er mit spørgsmål til finansministeren, holder man så op med at finansiere alt muligt med dynamiske effekter, som man jo egentlig også kun har gjort de seneste par år, og som man ikke gør i Sverige og Norge, fordi man synes, det er en uskik? Finansministeren. Altså, vi er simpelthen grundlæggende uenige om, hvad det er, Finansministeriet gør. Fordi jeg har den opfattelse, at Finansministeriet indregner dynamiske effekter af offentlig forbrug i dag, når der er tilstrækkelig empirisk, metodemæssig viden om det. Og derfor er diskussionen er ikke, om man skal indregne dynamiske effekter. Diskussionen er, hvornår er det tilstrækkelig empirisk, metodemæssig grundlag for at vurdere, om der er positive eller negative dynamiske effekter, og hvad er størrelsen af den. Jeg mener, at Finansministeriet skal fortsætte med at undersøge, om der kommer empirisk viden om det. Jeg tilkendegiver blot, at med den størrelse, Finansministeriet har i dag, så har vi ikke kapacitet og grundlag for selv at lave empirisk undersøgelse af, hvad er de dynamiske effekter. Jeg noterer mig også bare, kvæg det, som Pelle sagde tidligere, at det økonomiske råd i deres rapport heller ikke har lavet en brugbar dækkende model for, hvordan man laver en sådan vurdering. Og derfor så er det jo ikke et spørgsmål om, hvorvidt vi skal indregne dynamiske effekter af offentlig forbrug. Det synes jeg faktisk, vi skal. Når der ligger empirisk, metodemæssig viden på området. Hvorfor har vi valgt at gøre det på sundhedsområdet? Hvorfor har vi valgt at gøre det på forældrebetalingområdet? Hvorfor har vi valgt at gøre det på skatteområdet? Fordi her ligger der empirisk, metodemæssig viden på området. Så i det omfang, at der kommer ny viden på området, så vil jeg bare helt at sige, at I løber en åben dør ind. Og det der med, at det viser fart for et flertal, så det bunder os på en helt misforståelse. Fordi vores grundlæggende uenighed er ikke, om man skal indregne dynamiske effekter af offentlig forbrug. Det anerkender jeg, at det skal man gøre. Vores grundlæggende uenighed, det er, skal politikere beslutte, hvorvidt der er dynamiske effekter af offentlig forbrug, eller skal det stå på et fagligt grundlag? Og hvis politikere skal beslutte, hvad man skal regne ind i de økonomiske modeller, så er jeg uenig. Hvis jeg har misforstået den til sidste kendegivelse, du kom med, at det skal politikere i hvert fald blande sig i, så beklager jeg. Men jeg hørte det som, at du mente, at politikere skulle blande sig i, hvordan det fagligt skulle medregnes. Jeg har den opfattelse, at vi fagligt skal medregne dynamiske effekter, både af skatteændringer, af forældrebetalingændringer, altså egenbetalingændringer, og af offentlig forbrug, i det omfang, man har tilstrækkeligt empirisk, metodemæssigt viden på det. Vi har tid til et meget kort spørgsmål. Josefine Fock. Tak for det. Jamen, jeg kan jo følge op her på tråden fra Pelle Dragsted og Lisbeth Bech Poulsen. Jeg synes faktisk, at det er utrolig arrogant, den måde, ministeren går til det på. Jeg vil så sige, at jeg synes jo faktisk, at ministeren åbner lidt op her. Og derfor går mit spørgsmål til ministeren. Jamen, hvornår er det så, Finansministeriet får gang i og sørge for, at vi får foretaget noget empiri. Det er jo det, der skal til. Fordi ministeren er jo nu enig i, at de ikke er retvisende, de regnemodeller, Finansministeriet sidder og laver. Fordi de simpelthen ikke er fyldestgørende. Jeg vil også sige, i forhold til, når ministeren henviser til den udvalgshøring, der var, der var præcis enighed i det udvalg om, at regnemodellerne kom skævt ud. Fordi man kun så på den ene side af mønten. Og det, der er vigtigt, det er jo, at vi også sørger for at se på, jamen, vi ved for eksempel på sundhedsområdet, Sundhedsstyrelsen kom ud med i 2015, at angst og depression for eksempel, det koster 12 milliarder kroner årligt i vores samfundskasse. Der er ikke engang taget udgifter med til behandling. Og det vil sige, forebyggende investeringer,
i forhold til, at man kunne gøre det her bedre, er jo ikke med i Finansministeriets regnemodeller. Ja, fordi der ikke er empiri, men så bør det da være i Finansministeriets største interesse at sørge for at sætte gang i, at der kommer empiri, og det er sådan set det, vores beretning fra Finansudvalget påpeger. Så jeg kunne godt tænke mig at høre, hvornår er det, finansministeren tager initiativ til at sætte gang i forskning. Og det er ikke nødvendigvis noget, Finansministeriet selv skal gøre. Det tror jeg slet ikke, Finansministeriet har kompetence til eller viden til. Men der skal jo sættes midler af til det. Det skal initieres af Finansministeriet. Så det er der på tide, at finansministeren kommer i gang. Også når man ser på, hvad der står i det økonomiske råds vismandsrapport. Finansministeren. Først og fremmest så mener jeg, at udvalget overfortolker det økonomiske råds rapport. Altså jeg synes, at man læser den biased, så kan man beskylde mig for det samme. Jeg synes faktisk, at der er store uklarheder i, om det er muligt at opstille den type vurderinger så enkelt, som det lyder på udvalgets medlemmer. For det lyder på udvalgets medlemmer, som det er meget, meget enkelt at opstille det. Jeg ser rapporten, vismandens rapport, som værende, at det her det er kompliceret med noget af de tilstræber, at man skal gå efter. Jeg må bare sige, at uanset hvor hård en retorik det, vi kan have på mødet, så ændrer det ikke på, at vi faktisk er enige. Vi er enige om, at hvis der er empirisk viden på et område på offentlige udgifter, om at det har en effekt på arbejdsudbuddet og tilsvarende ting, der kan regnes ind som dynamiske effekter, så bør det medregnes. Spørgsmålet det er så, hvem er det, der har ansvaret for at lave sådanne undersøgelser? Og der er det ikke i Finansministeriets ressort i øjeblikket at i gang sætte eller inden for vores økonomiske muligheder og rammer muligt for os at bestille rapporter, der kan lave noget så kompliceret, som vurderer, hvordan det skal være. Jeg frygter lidt, at man undervurderer kompleksiteten i det. Vi har prøvet at diskutere nogle gange her, hvad vil det sige, hvis man bruger flere penge på børneområdet eller på ældreområdet, at der er så mange forskellige udfaldsmuligheder, som det kan have undervejs. Og derfor er det ikke et spørgsmål omkring, at vi ikke vil indregne dynamiske effekter. Det er et spørgsmål om, at det ikke er valid empirisk systemisk viden på området, og vi ikke i Finansministeriet har ressort eller midler til at igangsætte bestille sådan rapporter, som kunne tilvejebringe det. Tak til finansministeren for at møde op i samrådet.